Nu sidder jeg helt rigtigt. Tobias, vi tænder lige de der to GoPros, så de kommer rundt ned af her, og så svinger den højere om. Så kører de lidt derned, så kører de op, og så kommer de her, og så og ned. Over en høj. Ja, fordi... Altså, er de helt slukket? Ja, så er det jo foran lige, og så den burde... Tjek lige, at den står... Ej, jeg ved det, tjekker lige første gang, at vi er på video. Ja, vi kører nu første. Og lige. Og nu er den. Rundt der, så kører op her bagefter, ikke også? Lige præcis. Ligesom jeg kørte for dig. Ja, lige præcis. Super. Karsten, lige lige op, der ligger altså to gange deroppe, det der. Der kommer en her. Ja. Okay.